Would you survive a silver sword engraved your lover's name? Jeg tror, det bliver helt fantastisk. Og jeg glæder mig virkelig, virkelig meget til at fylde rummet ud med sang og have de her store harmoniske oplevelser sammen, som kanon-traditionen bygger på. Kirken er altså et af de smukkeste kirker i Danmark, synes jeg. Så det er en kæmpe ære at få lov til at synge herinde. Give trust.